Velkommen hos CC Biler i Middelfart. Altid over 100 topklargjorte biler på lager og eget værksted. Kig forbi og gør en god handel. CC Biler, din lokale bilforhandler. Tænker den første søndagskamp her i den her sæson, hvor vi skal en gang til København og B93 på Østerbro Stadion. B93 er det hold, vi mødte af to omgange sidste sæson, hvor vi måtte efterlade netop de kampe med to nederlag. Men det var tætte kampe. Hvad forventer du af kampen på søndag? Jeg forventer endnu en tæt kamp. Som vi siger, det var virkelig nogle tætte opgør, som vi også godt kunne have vundet. Og det er jo mange af de samme spillere, de jo faktisk stadigvæk har. Jeg har set dem spille flere gange i den her sæson. Jeg synes, de er dygtige. Og i og med, at vi også egentlig har spillet mange gode kampe i den her sæson, så forventer jeg absolut en tæt kamp igen. Thomas Nørgaard, det er også et navn, som rigtig mange i fodboldverdenen kender til. Hvad er det for noget fodbold, han står for? Jamen, det er engang offensiv fodbold, hvor der er masser af løbevillighed. Der er ikke nogen, der står over. De vil gerne spille fodbold, de vil gerne presse meget højt, de er meget, meget aggressive. Det er tydeligt at se, hvad B93 vil, men det er svært at spille imod. Så selvom de har en tydelig spilstil, så er den svær at lukke ned for, fordi de er rigtig, rigtig dygtige til det. Han har jo også fået samlet sig et hold af spillere, hvor gennemsnitsalderen også er i starten af 20'erne, vil jeg gætte på. Det siger vel også lidt om den periode, spillerne er i deres fodboldkarriere i forhold til den fodbold, der så bliver praktiseret. Ja, det er jo en flok sultne spillere, som er skolet i en god klub, og som har den rette træner til at få dem fremad. Det er spillere, der kan nå langt, og de tror på det, og det er et stærkt udtryk, de spiller med. Og så som sagt, så nævner jeg det her med, at vi tabte to kampe til netop B93 i sidste sæson. Vi må vel også gå ind til den her kamp med lidt revanche i hovederne? Ja, helt sikkert. Det er der ingen tvivl om. At det, netop fordi, at det er sådan nogle tætte kampe, så vil vi rigtig gerne forsøge at vinde over dem. Vi synes, vi har noget revanche til gode. Helt sikkert. Tak for at tænke over.